Natten til 1. maj 2009. Den kendte R&B-stjerne Little King, hans manager Ronald Pope, to bodyguards og et mindre sling af groupies besøger den berømte natklub Poison. Morgen efter er Little King meldt savnet, og af de resterende besøgende er kun tidligere linebacker fra Notre Dame, Hurricane McJohnson, de eneste levende. Jeg fik muligheden for at tale med en meget oprørt Johnson den efterfølgende dag. Hurricane Johnson, du er bodyguard for Little King. Og hvad er det, der sker, inden I kommer hen til Poison? Jo, vi havde jo været aftalt dagen før, at vi skulle ud og se noget autentisk natteliv i Detroit. Og så havde vi jo besluttet os for, at Poison, det, så bliver det jo snart ikke mere autentisk. Det er jo helt nede ved slummen, ikke? Så man kan godt sige, at I glæder jer? Ja, ja, det gør vi. Ja. Det gør vi. Det kunne jeg også mærke på Little King. Også på Mr. Pope. Det skulle have været en god aften. Og Little King, han, da han kommer ud derinde fra, så beslutter han sig for, at nu vil han have noget frisk luft, så går jeg jo med, ikke? Ja. Og så da vi går dernede fra, så før vi har forladt stedet, så bryder der sådan en brandalarm ud. Men der var ikke noget røg eller noget ild. Men jeg tog jo så Little King ud jo, altså med udenfor, fordi det skal jeg jo gøre i tilfælde, at nu var noget, vi var en brand, vi bare ikke kunne se. Så tager jeg ham så med udenfor, da vi så finder ud af, at der ikke er noget i den. Så går vi jo så tilbage. Men så er de ikke vil lukke os ind. Og de vil godt lukke ham ind, men de vil ikke lukke mig ind. Så jeg prøver så at gå forbi en af de her folk, som... han smækker mig så i gulvet. Han smadrer mig ned i gulvet, og jeg skulle aldrig opleve noget lignende. Jeg tror, han må have haft et jernrør eller noget, jeg ikke har set. Fordi at han smadrer mig i hvert fald så hårdt, at min arm den ligger i gips nu. Ikke? Og så begynder han at råbe noget med, at han er politi, men jeg har så ikke nogen uniform. Hurricanes historie fortæller om en drabelig nat. Spørgsmålet om politiets involvering leder mig videre til Detroit PD's talsmand på sagen, Sir Constable John. Overkonstabel John. Efter de optøjer, der har været i Poison i går, har der gået rygter om, at der har været nogle undercover politiagenter inde i Poison. Ja, det kan jeg ikke udtale mig om, at lige nu så kan jeg fortælle dem, at... Det er ikke sagen. Hvad var det helt præcis, der skete i Poison i går? Det var nogle optøjer under en stor koncert, som gik eskaleret lidt. Og I kan hverken be eller afkræfte, at I var på stedet? Det har jeg ingen kommentar til. Nu ved jeg, at jeg taler for både fansene og for Little Kings bekymrede families vegne, når jeg spørger, hvad der skete med Little King? Han er desværre forsvundet. Det er ikke nogen hemmelighed, nej. Og politiet gør alt, hvad de kan. Alle mænd er sat ind for at finde Little King. Kan du gå i detaljer om, hvad den her eftersøgning indebærer? Det kan jeg desværre ikke. Af eftersøgningens sikkerhedsmæssige årsager kan jeg ikke gå mere i detaljer. Involverer det de undercover agenter, der måske var på Poison den aften? Nu er der aldrig blevet nævnt noget om nogle undercover agenter. Her slutter historien i denne omgang. Politiet er på sagen, men er ikke åbne med detaljerne. Vi holder dem selvfølgelig up to date og on the beat. Dette er Yte Starling, Detroit Sun News.